Okay, hej. Så i dag kan vi til at prøve en masse tysk slik. Der er også noget, der er dansk, men ja. Det første, vi kommer til at smage, er det her Jerry Can with Bubblegum Strawberry. Godt, så jeg tror nok, at det er sådan noget pulver. Så lad os åbne. Det lugter af benzin. Nej. Okay, skal vi prøve her? Jeg ved ikke, hvordan. Okay, det er meget. Okay. Det smager af benzin. Jeg har aldrig smagt benzin før. Okay, det smager sådan okay, når man har tykket det igennem. Jeg har virkelig brug for at skylde noget. Jeg kan skylle ned, bare sådan fordi det der er det dårlige smag ned. Undskyld, hvis I hører noget støj i baggrunden, min storebror der sidder og spiller lige der. Lige der. Næste er det her. Hej Bo. Har været dækket lidt i den, men ikke mig. Skal vi bare lige smage? Jeg har tykket i munden. Skal vi smage? Det smager faktisk virkelig godt. Næsten en skumpejuice, men de er lidt hårdere end skumpejuice. Og så smager det jordbær. Jeg synes, det er sådan, hvad nu det her tysk. Det er godt for hej. Det står på sådan tysk. Jeg tror, det er i jordbær. Jeg tror, det er hindbær. Men det smager godt. Den næste er det her Whipper Originals Popcorn. Igen, der har været guffe i den. Men jeg har ikke. Så lad os smage. Man kan godt smage karamellen. Okay. 1 ud af 10. 8 ud af 10. 10 ud af 10.